skal da beskæftige med dit jam, Morten. Og når der er beskæftiget med det jam hele tiden, slå en band med den der hele tiden. Slå nu, du kan se dig, det er top. Du kan se dig derfra. Kom, Morten! Du skal tage lidt mere udefra, du skal ikke ind og rode mere. Slå om hånden, når du kommer. Kom, Morten. Det er de højre kryds, der skal beskytte dig, når du kommer på uge. Så skal bare tryk den, mand. Morten, der kommer flere, så fyrer den højre, mand. Der kommer den lige vej hver gang.